Nej, men fint. Han lovede, da vi indvidede stien for lidt siden, så vil vi sige endnu et par ord om det her sted, vi står på nu og skal indvie et fugletårn. Der er lidt historie, der knytter sig til det. Allerede for 2005, jamen der diskuterede forsvaret, kommunen, Dragør Kommune, Naturstyrelsen lidt om at få lavet stiforløb herude. Og under den snak, der var der nogen, der også nævnte, at man kunne også lave et fugletårn herude. Og det blev der så snakket lidt frem og tilbage om. Så var det så heldigt i 2009, der havde Naturstyrelsen en pulje, der skulle sikre, at der blev lidt bedre forbindelse mellem natur og formidling. Og den pulje, den var næsten så skabt til at lave et fugletårn. Det eneste, der var, det var, at der skulle noget frivilligt med, for at vi kunne få pengene udbetalt til at lave det her. Og der kom Bent Larsen fra Danmarks Naturfredningsforening behjælpeligt til og stillede op med lidt frivilligt arbejde, så alt gik op i en højere enhed. Og nu står vi her. Fugletårnet er næsten færdigt. Der mangler lidt vinduer i, der skal i, men de kommer lige om lidt. Og jeg tror, der er rigtig mange, der bliver glade for det. Det er en fantastisk udsigt, der er deroppe fra, og i dag er det jo helt fantastisk flot. Og jeg er rigtig glad for, at vi nu kan give det til kommunen, og det vil sige, held og lykke med det. Så værsgo. Det er jer. Tak. Det er altid dejligt at få noget for ærerne. Og en stor tak skal det jo lyde til jer for indsatsen, og til alle andre, som har været med. Også den frivillige selvfølgelig. Ja, der var du lige. For det er jo det, der knytter tingene sammen, når vi skal udrette så store